nu vil Alexander give it a try. Fuck you. Den sidder meget mindre fast ved dig, end den gjorde ved mig. Pas på din ben, din lort. Dø. Hvorfor vil du ikke bare knække over? Jeg er faktisk igennem lortet. Dø nu. Giv mig den. Nu kører det. Okay, giv mig den. Jeg tager den herfra. Skynd dig film. Den filmer. HT, Ja, fortæl lige kameraet, hvorfor nu er vi gør det her. vi skal af med vores vrede, og så keder vi os. Fuck, den her græs, du Jeg er faktisk igennem. Nu kører det. Jeg har bare smadret sidelæns ind i den. Du optager nu. Okay, optag. Bitch. Jeg ramte det nu. Fuck you. Træf du. Du pisser mig. Pigbusk. Alexander, jeg vil lige prøve. Nej. Bitch. Fuck, jeg har pigget på mig. Shit, det går næst. Okay, lad os komme i gang med noget andet. Fuck yeah. Okay, nu er det